Glædelig 14. december, og velkommen til dagens kalenderafsnit, som kommer til at handle om til- og frakort. Det du skal bruge, det er noget papir, nogle tusser, nogle sakse, noget snor og en hulmaskine og noget lim. Jeg starter ud med at tegne min model på et helt almindeligt hvidt stykke papir. Hvis du ikke er tilfreds med den første, du får lavet, så kan du bare tegne endnu længere rundt eller gøre den endnu finere, og så bare klippe den ud, når du har den model og den form, som du ønsker det. For at lave den anden detalje, der skal sidde på den her vante, så tager jeg lige min model og lige sådan så at definere, hvor bred den skal være, laver den lidt større og tegner buer i den ene ende. Nu klipper jeg den bare ud og er klar til at lave den i det ønskede papir. Jeg tager min paperpad her, min er fra Panduro med en masse julemotiver i, men du kan bruge alt muligt forskelligt papir. De her 2 stykker papir her, det er dem jeg har brugt tidligere til de vanter jeg har lavet, men nu vil jeg lige vise dig, hvordan man også kan bruge noget helt almindeligt genbrugspapir. Det her er en helt almindelig pose fra Søstrene Grene, som jeg bare klipper bunden ud af og folder ud, og så har du det fineste brune papir. Nu tager jeg min model og tegner rundt om den, sådan så jeg er klar til at klippe mine vanter ud senere. Hvis du vil have et sæt vanter, så skal du selvfølgelig lige huske at vende den anden om, så at tommelfingrene vender hver sin vej. Nu klipper jeg vanterne ud, og når begge vanter de er klippet, så er jeg klar til at gå videre og lave detaljen, som skal sidde fast oppe i toppen af vanten. Nu tager jeg lige noget andet papir. Du kan vælge imellem det du nu har. Jeg synes at den her er rigtig fin som sådan lidt strikagtig ting til mine vanter, så det er den jeg går efter. Men du kan lige se hvad for en farve du synes der passer bedst. Jeg tegner modellen over på og klipper dem ud, og så er de klar til at blive limet på vanterne. Jeg tager en lille dråbe lim og propper den på midten. Og så tager jeg et stykke af det papir, jeg har klippet ud fra tidligere, og lige kører rundt med, så limen bliver fordelt på hele fladen. Nu gentager jeg det samme på den anden vante, og vanterne de er nu klar til at blive monteret med en snor. Jeg har sådan en lille fin hulmaskine her, som laver et enkelt hul, så den bruger jeg og sørger for, at hullet kommer til at sidde oppe i pappet. Det gør jeg på dem begge to, og jeg er nu klar til at montere snoren. Jeg sætter snoren igennem den ene vante og over igennem den anden vante. Du kan vælge, om den skal hænge enkelt, eller om du vil lave et sæt. Jeg vil lave et sæt i det her tilfælde, så jeg sætter altså snoren igennem begge to og binder en knude på bagsiden bag begge vanterne. Når jeg har gjort det, så klipper jeg lige det resterende af, sådan så at der ikke er sådan nogle lange stritter på bagsiden. Nu er det første til- og frakort færdigt, og det er nu klar til at blive sat over på gaven. Et andet bud på et til- og frakort, det er at lave små vanter og sætte en snor imellem dem, og så sætte dem på et helt almindeligt stykke pap, sådan så det også bliver til et til- og frakort. Det tredje bud, det vil være den her strømpe her, som jeg nu vil vise jer, hvordan jeg laver. Fremgangsmåden er rigtig meget den samme som før, altså jeg starter med at tegne en model, og jeg bliver ved med at tegne ind, så jeg synes, jeg har den rigtige form. Så klipper jeg den ud, og så er jeg klar til at lave toppen, som skal være sådan en lidt fluffy ting, som skal sidde oppe på toppen af strømpen. Her der har jeg modellen, og her har jeg også sådan, så du kan se, hvordan det kommer til at se ud. For at klippe den her strømpe her, så lægger jeg modellen over på, tegner og klipper ud. Og igen, du kan bruge lige præcis det papir, du har. Det er ikke så vigtigt for resultatet. Bare at strømpen og så det, der skal sidde oppe på toppen, har en god sammenhæng. Nu er den klippet ud, og nu laver jeg toppen. Den laver jeg på ganske almindeligt hvidt stykke papir. Du kan også bruge noget pap, men det har jeg ikke lige, så jeg bruger bare noget helt almindeligt hvidt papir. Grunden til, at jeg ikke laver det i et farvet papir, det er fordi, at jeg gerne vil lave små detaljer på, hvor man lige kan tegne et lille julemønster. Her er der nogle stjerner, eller den anden, jeg har lavet her, der er det noget rødt, så det ligner lidt, det er noget strik. Jeg går efter det her stjernelook her, men igen her, der kan du bare være kreativ og gøre lige præcis det, du godt kunne tænke dig, for at gøre din sok personlig. Nu propper jeg lim på bagsiden, og igen kører jeg lige med noget papir, så det bliver fordelt, og sætter den over på strømpen. Nu er vi nået over til, at vi skal sætte snoren fast på den her strømpe. Vi kan enten lave et hul med den her, men det synes jeg bare ødelægger lidt mønstret oppe i toppen, så jeg har valgt bare at lave en snor og så lime den fast på bagsiden. Jeg laver snoren i den ønskede længde, og så klipper jeg den ellers bare af. Så giver jeg den en klat lim, og så er snoren klar til at blive sat fast her. For at holde snoren fast på sokken, så tager jeg lige en papirklips og lige sætter rundt om. Den hjælper mig med at holde det, så at jeg er sikker på, at det sidder fast, når limen er tørt. Det var lige mine bud på hjemmelavet til- og frakort. Nu kan du sætte dem over på dine gaver og være klar til at glæde nogen med dem juleaften. Jeg håber, du kunne lide min video, og jeg håber, at du kunne lide mine til- og frakort og mine idéer.
Hvis du laver nogle af mine til- og frakort, så vil jeg rigtig gerne se dine bud på dem. Så send dem gerne til mig enten på Facebook eller på Instagram, og der kan du bruge hashtagget Simsys World. Tak fordi du så med i dagens afsnit, og vi ses igen i morgen.